Fast alle sammen, og velkommen til endnu en video. En sen rewards video, hvis man kan kalde det det. Det var torsdag i går, jeg har ikke engang åbnet min rewards endnu. Klokken er lige nu 5:30, og videoen kommer nok først ud her engang fredag aften. Men det håber I kan leve med. Først og fremmest vil jeg lige sige tusind tak for alle de gode kommentarer. Eller de gode kommentarer, der var på min Premier League video. Det kommer vi helt sikkert til at lave endnu mere af. Og hvis I gerne vil sådan være lidt med i videoen, så skal I gå ind og følge min Twitter. Der vil jeg efter de Premier League-kamp, jeg har set i weekenden, der vil jeg nok stille nogle spørgsmål, som I skal svare på. Det kommer højst sandsynligt ligesom da jeg spurgte, hvordan ser jeres idealopstilling ud, Spurs-fans. Så kan det være, at jeg spørger om et eller andet United-fans, hvordan ser jeres forsvar ud. Måske ikke lige det, fordi det er vist rimelig sikkert. Og til dem NBA, de NBA-fans, der går og venter på Dame's Domination, så kan jeg sige, at der kommer ikke flere episoder. Jeg er simpelthen løbet tør for 2K i mit liv lige nu, i hvert fald 2K19. Jeg er rigtig stolt af, at vi fik lavet den serie, og at vi fik gode visninger, i hvert fald for det meste, men nu er det altså også slut. Der kommer ikke mere, fordi at jeg har simpelthen mistet lysten til at spille spillet, så det håber jeg ikke leve med. Men lad os komme ind på min account og endelig få åbnet nogle rewards. Og meget interessant besked fra FIFA-holdet her, så får vi altså at vide, at den sidste FUTchamps i FIFA 19 starter fredag den 30. august. Det betyder, at der er tre weekendligaer tilbage. Den ene starter er startet i dag, som jeg selvfølgelig spiller, og jeg spiller også de sidste tre. Så ja, så ved I lige det, og som I kan se her, så har vi altså ikke åbnet rewards endnu. Vi har både Division Rivals og FUTchamps. Hvad man kan pack lige nu, det ved jeg faktisk ikke. Hvis vi starter med Division Rivals, så kan vi altså få en 125k-pack tradable eller to untradable. Jeg tror, jeg tager tradable-pakken, bare fordi, ja, så kan jeg quicksell dem, hvis jeg ikke får noget godt. Så rang 2, det er ikke fordi, jeg har spillet. Jeg har stadig kun spillet weekendliga. Og hvis I ikke har set min recap, så burde I gøre det. Men, spoiler, så fik jeg altså top 100 endnu en gang 29-1, og jeg blev nummer 21 i verden, hvilket er rimelig okay. Det burde give mig 5 player picks, det gør det også. 400 på pakker og en ultimativ team of season pakke, som vi har åbnet 1000 af indtil videre. 150k og selvfølgelig FUTchamps. Og ja, vi skal selvfølgelig spille FUTchamps, men først og fremmest, så skal vi altså have ordnet de her player picks. Og jeg vil slet ikke snakke om, hvad jeg gerne vil have, fordi at jeg ved det ikke helt. Ronaldo i rød, det vil jeg gerne have. Neymar i rød, den tager jeg også gerne, men ellers så kan jeg ikke lige komme på, hvem jeg lige kan bruge som player pick. Så skulle det være nogle indskifter. Mané, flere Liverpool-spillere vil jeg rigtig gerne have. Mané vil jeg virkelig gerne have. Så vi starter bare fra en ende af her. Og vi får Van Persie 94, og Jaco Aspas og Timo Werner. Okay, det er sådan kort, der vil være rigtig mange, der er utrolig glade for at få. Men han har 60-stjerne finder, så jeg kommer ikke til at bruge ham. Men jeg vælger ham selvfølgelig. Han er fantastisk angrebskort. Han har også 99 springstyrke, 99 hovedstød og sådan 1,81 øje, så han kan hit. Han er hurtig, han kan det hele, 99 i afslutning. Det kunne godt være, at man skulle bruge ham, selvom han kun har 60-stjerne skills. Nu vælger vi ham i hvert fald. Velkommen til Timo Werner. Og det er nok højst sandsynligt den bedste spiller, vi får, kunne jeg forestille mig. Jeg har ikke de store forventninger til de her player picks. Vi får Mohamed Salah, som vi har i forvejen. Trapp, som vi har i forvejen. Og så får vi altså 3,87 rated. Og jeg tror, vi tager Hermoso. Umiddelbart, han spiller i den spanske liga, og han er spansk. Det vil sige, at hvis jeg skulle finde på at lave flere SBC'er, det tror jeg ikke, jeg kunne, men så er han altså den, der er nemmest at linke op. Så ham tager vi. Velkommen til, Hermoso. Og vi kører videre. Kan vi få please noget vi ikke har i forvejen? Alice. Det er meget sjovt. Koval, tidligere OB-målmand. 80 rated, 85, og så 87. Rossellion, som faktisk er en okay venstreback, har brugt ham i nogle tidligere spil. Ikke fordi, at det er det bedste Timo Season-kort, jeg nogensinde har set, men han er trods alt fra den tyske Bundesliga, hvilket gør det okay at skulle linke ham op. Så ja, når man kigger på det her 2,87 rated og en 95 rated, så er det altså ikke det bedste. Men hvis vi tænker på, at vi kunne have fået Werner, Salah og Alisson, så er det ganske udmærket. To Liverpool-spillere har vi haft mulighed for. Skal vi fortsætte i den stil og få muligheden for Mané? Kom nu. Salah igen. Og De Jong igen, som vi også allerede har. Det er et tydeligt bevis på, at der er nogle spillere, som de bare har valgt, at de skal være der mange gange. Altså specielt målmændene fra de forskellige team of season, Salah, som alle nærmest har fået i rød. Og vi tager Piatek. Ham har vi haft en gang, vi har smidt ham i en SBC. Han var okay. Nu får vi det mindste en 91 rated frem på 87. Og den sidste her, hvad får vi så? Santi Cazorla ser det ud til at blive. Aarons også, 84 rated, stabilt Korea. Men vi tager selvfølgelig Santi Cazorla, 5-star. Høj lav work rate, meget lav højde. Men vi tager ham, og så skal vi bare ind og åbne nogle pakker. Men inden da, så kan vi da lige tage et kig på mit hold. Og som I fandt ud af, hvis I så min FUTchamps recap, så fik jeg altså købt Hulle Prime Moment for 8 millioner. Og det er ikke fordi, at jeg indtil videre har kunne mærke den store forskel på ham og 93 Hullet.
Men nu har vi ham, og nu ser det ud til, at vi ikke kommer til at kunne forbedre vores hold særlig meget. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Hvis jeg kunne få råd til Ramos og Varane, Team of the Year begge to, så tror jeg, jeg vil gå med det. Men de koster altså rimelig meget i forhold til mange af Team of the Season-spillerne, så det bliver det nok ikke til. Men hvor mange pakker? Hvor der 6 pakker? Det har vi også. Vi har 400 kopakker, 125 kopakker, og så selvfølgelig de 11 Team of the Season-spillere. Så lad os da bare hoppe ud i det og tage 100 kopakker af gangen. Jeg ved ikke, om man kan få alle de der specialkort mere. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Jeg tror ikke, man kan få alle de specialkort der mere. Så vi må leve med nogle boards. Vi får nok ikke særlig mange walkouts. Banega 83 ser ud til at være det eneste, vi får i den første. Så det er ikke helt imponerende. Jo, vi får faktisk en del 83 rated. Jeg kører sådan lige nu, at jeg sætter alt over 81 til salg. Det vil sige de to, eller de tre 83 rated, og så de 82 rated sætter jeg til salg. Og så kviksalger jeg resten. Så kan det godt være, at jeg kommer til at kviksalge en, der går for 1000-2000. Men sådan er det. Og næste 100k pakke. Jeg ville være glad, hvis jeg bare fik en walkout. Det kunne være fedt. Det er ikke sikkert. Det kommer heller ikke her. Et board. Ja tak. Please vær 84-85 spansk CM. 84 Fabregas. Det er ganske udmærket. Jeg ved ikke, hvor meget 83-84-85 går for. Men jeg kan fornemme, at når jeg sætter dem til salg, så bliver de også solgt. Og så kan jeg jo ikke rigtig bede om mere. Får vi andet ud over Fabregas, vi får faktisk 3 84 rated, 2 83 rated, og i dubletter, der får vi AC 82 rated. Så ganske stabil pakke, Kurzuma. Ja, hårde tider. Og næste pakke, vi har 4 tilbage, skal vi nå at få en walkout på et eller andet tidspunkt. Forhåbentlig i Team of Season pakken kan vi da få en walkout. Vi får faktisk også en her i 100k pakken. Men igen, der er ikke nogen special kort ude mere, så det bliver altså bare ved det normale, og det bliver en Iniesta. Okay. Stille og roligt. Walkout, det kan man altid bruge. De går altid på et eller andet. Velkommen til Iniesta. Og udover Iniesta får vi altså også en 84, 3 83 og en del 82. Og hvis vi så går ned i dubletter, så ligger der ikke rigtig noget. Så den her pakke, den burde gerne være omkring 50k værd, tænker jeg. Og sidste 100k pakke, kan vi få back-to-back walkout i 100k pakker? Please. Det kan vi faktisk. Let's go. Selvfølgelig normalt. Jeg tror vi kan få inform selvfølgelig. Belgisk. CF, hvem er det? Det er Mertens. Er han 86, 87, 88, 87? Mertens, igen, går højst sandsynligt bare for det samme som Iniesta på grund af hans rating. Men ikke de store spillere, vi går efter. Så længe vi får noget, som vi kan sælge, så er det egentlig ganske tilfredsstillende. Og hvad får vi ud over ham? Der får vi 2 84 og 2 83 rated. Og hvis vi går ned i dubletterne, så ligger der ikke rigtig noget, der skal sælges. Sidste almindelige pakke herfra, det er en 125k pakke. Der skulle vi gerne få en walkout, men det er på ingen måde sikkert. Det gør vi heller ikke. Jeg ved ikke, om jeg skal sige, at jeg er overrasket, det er jeg egentlig ikke. Hvis vi kunne have fået en inform, så vi kunne kviksel, så ville det ikke være dårligt. Men vi må altså leve med Cavaral fra Real Madrid. 85 rated, det er altid godt. Kan vi få nogle flere af dem måske? Eller 83 eller 84? Kom nu. Vi får en enkelt 83 og to 82, og et dubletter ligger der. Okay, der ligger faktisk også en 83 og en 82, så lad os bare komme til den pakke, som I helt sikkert er her for. Ja, man må altså bare sige, at 100k pakker og 125k pakker var en del sjovere, da der var alle de her special call i pakkerne. Men den her, den er til gengæld lige så sjov, som den hele tiden har været. Det har ikke været særlig sjovt for mig. Jeg har fået Alejandro Gomez fra Atalanta, ham har jeg fået 2 gange. Og udover det, så har jeg ikke rigtig fået noget siden den her garanterede 11-spillerpakke for alle de gode Team of Season er kommet ud. Men måske skal vi ændre på det i dag. Hvis vi kan få en Team of Season Mané, så vil jeg være rigtig lykkelig. Ronaldo eller Neymar vil gå direkte ind som first owner. Det vil heller ikke være dårligt. Men lad os nu bare få et godt flag. Italiensk angriber Quadraglia. Er det højst sandsynligt? Jeg er ikke helt sikker. Jo, det er det. Quadraglia 96, hvilket må betyde, at der godt kan være et par andre inde bagved. Når vi kigger på hele holdet, så kommer jeg selvfølgelig til at lave det og se, hvor meget det egentlig går for. Også fordi, så kan jeg skrive det i titlen, hvor meget jeg har tjent. Men ja, vi går videre. Kom nu. Lige se, Kai Havertz vil ikke være dårlig at få med i den her pakke. Lad os se. Vi får Kimmich, Sarabia, Verratti, Laporte, Demirbay, Parejo, Fonte, Oscar, Bergwijn og Hermoso. Så ikke den allerbedste pakke, men jeg tænker, at vi lige skal ind på footbind og se, hvor meget de egentlig går for i det hele. Og de her 11 spillere går simpelthen for 561k, så jeg tror måske alt i alt, i den her pakke har vi måske tjent 750k, hvis jeg er heldig. Den ene spiller, der gik for over 100k, det var faktisk Laporte. Så jeg tænker bare at sende den til transferlisten. Og så vil jeg gætte på, at vi i det hele cirka har 1 million. Så hvis I derude har en idé om, hvad jeg skal bruge den her million coins på,
Jeg kommer ikke til at få råd til Varane og Ramos, det tror jeg godt, vi allerede kan sige nu. Men hvis I har en idé, hvad jeg kan bruge 1 million coins på, så skriv det selvfølgelig ned i kommentarfeltet. Men det blev altså vejens ende på den her video, og jeg håber selvfølgelig stadig, I nyder, at jeg lægger mine rewards op. Selvom det ikke er de bedste, så vil jeg blive ved med at uploade det, så længe at det overhovedet er muligt. Og nu når der kommer kun er 3 VL's tilbage, så vil jeg selvfølgelig blive ved med at uploade den. Men hvis I stadig kan lide det, og hvis I kunne lide den her video, så selvfølgelig at smide en like, det vil jeg blive rigtig glad for. Hvis I er nye herinde, så må I rigtig gerne subscribe til kanalen. Husk at følge min Twitter, som jeg sagde i introen, og ellers så ses vi altså bare i næste video.